ikke klimarigtig strømforbindelse. Jeg har aldrig været sådan helt super vild med teater. Kan godt lide teater, men har ikke søgt det ret meget. Men musikteater, det ramte lige nok ind i min boldgade for at blive sådan mine gamle termer. Der foregår altid nogle fede ting, når det odenseanske musikteater, OIM, de laver deres forestillinger. Kom indenfor. Og jeg gør ofte det, at jeg elsker at tage herned, når de er i gang med prøverne, op til et nyt stykke. Fordi så får jeg en fornemmelse af, hvordan stykket sættes op. Blev det bedre i går med positionerne? Det er interessant at se det, inden at de er helt klar. Det er lidt egoistisk måske, men det er også for at følge med i, selvfølgelig som bestyrelsesmedlem, hvordan det foregår, men også lidt egoistisk, fordi når vi så kommer til premieren, så er jeg hamrende nervøs jo, fordi så har jeg set alle de der småfejl, de laver, og hvor langt de nu er. Men for mig er det også lidt analog til mit fodbold, fordi jeg kender jo arbejdsprocessen som fodboldspiller og i fodboldklubber, og så se i forhold til, hvordan skuespillere og musikere de arbejder sammen. Der er utrolig mange paralleller, men der er også en masse ting, som jeg kan lære i mit fag og bruge for det her. Og også nogle ting, jeg kan give videre den anden vej. Så det er en sindssygt spændende proces. Lars er tilknyttet, fordi at Lars har set stort set alt, hvad vi har lavet. Og derudover har Lars også taget initiativ til noget, vi kalder OIM-vennerne. Hvor nogle folk, dels fra erhvervslivet og i hans egen bekendtskabskreds, som brænder for det, vi laver her. Og prøver at udnytte deres egne netværk til at få gjort opmærksom på, hvad det er, vi går og leger med. Anders? Goddag. Hej, godt at se dig. Velkommen. Ja, tak. Det er jo fantastisk det her, det ser jo godt ud. Det er stolen, ja. Ja. Ja, det har rigtig god effekt, når man kommer ind, det ser virkelig fedt ud. Hvad ligger bagved så? Ja, det gælder noget stryge og... Ja, nemlig trommetracks og samtidig nogle sådan syrede lyde og sådan noget. Så spiller de så bas og guitar og... Der bliver sat noget strøm på, spiller vi lige så højt eller hvad? Sådan en teater her i Odense gør, at man har et sted, hvor man kan gå hen og fordybe sig et par timer. Det er jo nogle essentielle spørgsmål, der bliver stillet som regel herfra. Plus at man også fordrer sit intellekt, og det har vi sgu godt af alle sammen. Jeg vil sige, at det her område, det er et område, der betyder meget for mig. Og egentlig har også gjort for min familie igennem hele livet. Det er få byer, som har så smukt et område liggende midt inde i byen faktisk. Jeg kommer rundt i mange dele af verden, men længes alligevel hjemme til Odense. Og når jeg tænker Odense, jamen, så er det sådan noget som det her. Altså, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har cyklet med mine unger på den sti her, med foran på og oplevet verden sammen med dem på min cykel. Først min søn Jonas, som i dag er 24, og det er næsten min datter Josefine, som er 20 nu, ikke? Altså, vi snakker stadigvæk om de her tider, hvor vi cyklede her langs Odense Å, og det kunne være et smut nede på OB, som vi kommer til om lidt. Meget symbolisk, der ligger jo en bold i vandet, kan du se. Så det indikerer lidt, hvad der foregår på den anden side af hegnet her. Og det er jo min hjertesklub, Odense Boldklub, der ligger herinde. Og jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har cyklet over den bro her, men det er rigtig, rigtig mange gange på vej til træning. Og glædet mig og haft nogle timer, hvor alt andet har været udelukket end lige nøjagtigt det med bolden, kammeratskabet og det gælder om at vinde. Og her ser man jo den elskede klub. Det er jo fantastisk og giver nogle gode følelser, når man ser det herfra. Det er ikke hver dag, jeg sejler forbi her, men jeg cykler her eller løber her jævnligt. Og høre lydene fra boldene, der bliver hamret på mål, og store redninger, og den rammer overlæggeren, det giver stadigvæk sådan nogle fornemmelser i maven, som man kan huske. Så man skulle have været 20 igen. Jamen, det er jo så en af grundene til, at jeg godt kan lide at være i Odense, og det er jo det, vi skal vise frem. Det er blandt andet det, vi har set i dag, så vi siger ja til Odense selvfølgelig.